10 top ting, der er på mit værelse. Vi starter med nummer 10, så den jeg mindst kan lide. Det er nok den her mærkelige hval. Spækhugger, mente jeg. Ja, og meget en dyrnørd. Bare sådan, I ved det. Jeg ved en masse om dyr. Så man kan hænge her. Det er så nummer 10. Så er det nummer 9. Det vil nok være... lad mig lige tænke. Nummer 9, det er nok den der dinosaurposter. Så var sådan det er nummer 9. Okay, så skal jeg lige til nummer 8. Og det er tæller som en ting for din samling. Nej, det gør det ikke. Og så nummer 8. Det er nok... Nej, alle de har mine yndlings, men dem tæller ikke med. Okay. Så er det nok min seng. Min iPad skal lige væk. Min seng. Den er på 8. plads. Og så abonner, håber jeg. Og så skriv, hvad jeres yndlingsfigurer sådan nogle her af mine. Okay. Den her, jeg har lavet i skolen, kommer på 7. pladsen. Den er rigtig fed. Jeg lavede den, da jeg var mindre. Okay. Så er det 6. pladsen. Ja, så er det bare det her stik. Det er mærkeligt. Okay. Og så er det nummer 5. Det er nok det her bjergnoget, jeg har lavet. Bjergnoget. Og så var det nummer 5. 5. pladsen. Nej, 4. pladsen. Det er nok det der træ. Og så 3. pladsen. Det går til vaffelhesten. Det er ikke en enhjørning, det er en vaffelhest. Lavet er Nicky Topgaard. Den her er jeg rigtig glad for. Se lige, hvor nu så på sådan er. Nicky Topgaard, tak fordi du lavede den her bamse. Jeg er mega glad for den. I skolen så kan der også enhjørninger for en vaffelhest. Der er mange piger i skolen, der har enhjørning vaffelhest penalhus. Så tak, Nicky Topgaard, for at du havde et bevis på, at det var en vaffelhest, hvis du ser med. Så nummer 4? Nej, 2. Så er det nok den her, helt klart. Den er jeg glad for. Nummer 2, den har jeg selv lavet. Og så... Men det tæller ikke med min telefon, som jeg holder lige nu, eller min iPad. Så er det nummer 1. Jeg sagde godt nok, at jeg ikke måtte sige de her figurer, men den her gang bliver jeg nødt til det. Det er simpelthen den her. Det er mit forbillede på det er mit profilbillede. Den her hånd er stærkere. Og så der. Det er så svært nogle gange. Det var bare en tur. Håber jeg har det godt derhjemme. Det var bare en lille video. Og så har jeg dem her. Selvfølgelig vil jeg vælge dem her over. Det er alt det andet, undtaget den her. Den er bare så sej. Nicky Topgaard. Ja. Håber I har det godt derude. Husk at
se alle Jurassic World og Jurassic Park filmene, så I kan følge med i Jurassic Park og Jurassic World figurerne, der kommer ud, når der kommer nogen ud. Hej, vi ses!